landet den dobbelte målscore for Herresåsen. Martin, hvor mange kampe har du spillet for Herresåsen? En. Det vil sige, at du var debutant i dag. Ja. Du laver to flotte mål. Hvordan var de? Hvad gjorde du? Du løber langt ud fra. Et helt fantastisk mål. Ja. Men det var rigtig flot kæmpe i hvert fald i dag. Tillykke med det.